Det er 1940 på direktørens af et byggefirmas kontor. Direktøren har lige fået et brev fra regeringen og diskuterer nu med 2 af sine medarbejdere, om de skal lytte til regeringen og samarbejde med tyskerne. Synes I, vi skal samarbejde med nazisterne? Hvad vil firmaet få ud af at bygge disse veje? Ja, altså udover penge, så vil samarbejde med nazisterne åbne op for mere arbejde for nazisterne. Vi vil også nemmere kunne komme igennem krigen, men det vil lukke for større samarbejde med antinazisterne. Men er vi villige til at løbe den her risiko? Hvor vil der være mest arbejde? Nazisterne eller antinazisterne? Det vil nok være nazisterne. Det er du ret i, men vil vi ikke få frihedskorpset på nakken? Jo, hvis vi tog jobbet for nazisterne, ville vi måske få beskyttelse. Jeg mener, det er klogest at tage arbejde for nazisterne og få lavet de veje. Der må jeg simpelthen være ærlig og sige, at jeg er så uenig. Hvad mener du, direktør? Jeg har tænkt over tingene, og min mening er, at vi tager arbejdet for nazisterne, da vi ikke ved, hvordan krigen den ender. Og sådan som det ser ud nu, så vinder nazisterne krigen. Derfor er min mening, at vi tager arbejdet for nazisterne for at overleve denne krig.